en følelse, altså oxytocin er en følelse af kærlighed, tilknytning, fællesskab. Noget, hvor man bliver elsket og føler sig elsket. Og det er også derfor, at man oplever, at når familier går igennem en tragedie, det er ligesom et tab af en familiemedlem, og man kæmper til sammen omkring det, så kommer familierne også tættere på hinanden. Og det er lidt af det samme som, at når der er et samfund, der bliver ramt af en naturkatastrofe eller en terrorangreb, og man kæmper sig sammen, der ligger man al politik, alt fra højrefløj og venstrefløjen fra sig, for at kæmpe sig selv, og der kommer samfundet også meget, meget tættere på hinanden, tværs af kultur. Så jeg tror, at man skal huske, at hvis man gør sig sårbar, og man gør sig sårbar over for sine familiemedlemmer, som oftest er også igennem en traume, omkring en sorg, så gør man sig ikke vedkommende mere ked af det, men man åbner sig op for, at både ens andre familiemedlemmer og sig selv kan føle sig elsket af den her oxytocin, som er, at jeg kæmper til sammen. Så det, jeg hører, du siger, er i mine ord, sorg smitter ikke. Du må godt tale om det. Absolut. Og det er ventilen, man har brug for. Absolut.